Hej alle sammen. I dag der vil jeg vise, hvordan du kan komme til at se sådan her ud. Det kan I se lige om lidt, så jeg skal nok lade være med at snakke for meget, og lad os bare komme i gang. Og her til at starte med, der tager jeg min Audience Skin Complexion Corrector, for at få det hele lige til at se lidt friskere og dejligere ud. Og så her, der tager jeg min Stay Matte fra Rimmel London, og den der børste, og det får ligesom det hele til at se lidt mere, hvad kan man sige, nude ud, når det er det, vi ligesom går efter det her look, og får det hele til at se ikke så skinnende og sådan noget, og den er rigtig god, og jeg har taget den i en farve lysere, en enkelt farve lysere end min hudfarve, fordi at så ser det lidt bedre ud, og sådan, i hvert fald til det her look. Normalt vil jeg bare bruge min farve, men her, der bruger jeg den her. Så ja. Og så lige her, der tager jeg min MAC Pro Longwear Concealer, og den kører jeg under øjnene og på kinderne og på mine der, jeg ved ikke, over læben og rundt om næsen og lige over mine kindben og så lige lidt i panden. Og det er bare lige for at få det hele frisket lidt op, og sådan, og der skal man bare lige lave nogle små korrektioner, tror jeg det hedder. Og sådan lidt, sådan som det ser lidt mere, hvad skal man sige, popper ud, tror jeg godt man kan bruge ordet om det her. Og så ja, det tror jeg bare det jeg gør der. Og så her, der tager jeg sådan en stor, foundation børste, bare lige for at få det hele ud. Man kan også bruge en beauty blender, eller nogle af de der ligner skeer, jeg ved ikke lige hvad de hedder. Men i hvert fald, så tager jeg bare den her og blender det ordentligt ud, sådan, så det hele ser godt ud. Og så her, der tager jeg min Indian Wood Pro Longwear Paint Pot fra MAC, og der tager jeg en lille pensel og putter den ud på min øjenlåg, stille og roligt. Og det gør jeg meget sådan tjusket, fordi at det behøver ikke være så flot, for der kommer øjenskygge ovenpå. Og jeg gør det samme på det andet øje, og jeg hiver det sådan lidt ud, fordi at så laver sådan en lille wing, hvis man kan sige det, fordi at det synes jeg bare ser bedre ud. Og her, der bruger jeg min MAC palette, og den der farve, den hedder Expensive Pink. Og der putter jeg det også bare på ovenpå min der paintpot. Og den er sådan en guld-rose farve, og den gør det også lidt mere sådan nude, hvis man kan sige det sådan. Og det her, det er en mørk brun øjenskygge fra samme palette, som hedder Wood Winged. Og bare roligt, det kommer ikke til at se sådan her ud i slutningen. Okay, og her, der laver jeg bare lige min øjenbryn, som jeg normalt ville gøre. Og i dag var de lidt dårlige. I dag var det lidt dårlige, fordi at, ja, der var lidt skynde på. Men ja. Og jeg glemte lige at highlighte og contour, så det gør jeg lige her, og det går meget, meget langsomt. Og jeg bruger faktisk bronzer lige der, og den bronzer jeg bruger den er fra Elizabeth Arden, og den hedder Pure Finish. Og den highlighter jeg bruger, den er fra NYX, eller NYX tror jeg, og den hedder Shimmer Gloss eller sådan noget. Og nu er det tid til eyeliner, og den blev lidt tjusket den her, fordi jeg ikke rigtig, jeg ved ikke hvad der skete, men den blev lidt dårlig.
Og så imens at min eyeliner tørrer, så putter jeg lige læbestift på. Og det er sådan en her base fra MAC, og den hedder Viva La Glam 3. Og den er sådan der. Og den putter jeg bare på. Altså hvis du vil spice ting lidt mere op, jeg ved ikke, hvad man siger, så kan du putte noget eyeliner på, eller det er faktisk meget så meget en god idé. Det ved jeg godt, det lyder skørt, men hvis du vil have den lysere eller mere mat, så vil du for eksempel tage sådan en, den her farve, min hudfarve, og putte på for eksempel, eller hvad du nu ellers har lyst til. Men det er bare. Og her der putter jeg bare lige falske øjenløber på, og jeg starter bare med den ene, fordi at det er svært nok i forvejen. Og det er det samme, når du kommer til at sidde til sidst. Tak fordi I så med. Jeg håber, I kunne lide videoen, og hvis I kan, må I meget gerne lige give et like eller sådan noget. Og hvis I ikke allerede gør, så kan I subscribe til min kanal. Men det var sådan set alt for i dag. Tak fordi I så med. Farvel.